Nu 19-nyhederne med Torsten Jansen. Ja, jeg har Majbrit med her i Berlin, og så vil jeg spørge Majbrit. Hvad synes du om museet? Det er gribende med alle de jøder, ja, som er ude under sådan en forfærdelig skæbne. Har du set Johan græde før? Jeg så slet ikke Johan græde. Har du selv grædt? Du finder på at græde. Sige ved det. Lige ved det, sig ved det. Ja. Tror du selv, at hvis det var dig om dengang, altså, ville du så også være den, der slog jøderne ihjel, eller ville du stride imod, og så bare selv blive slået ihjel, og så bare, eller ville du bøje under, og så være en af de onde? Jeg tror, jeg vil stride imod. Du vil være en. Og selv dø. Ja. Det er en hård beslutning. Majbrit, hun har valgt. Hun vil gerne dø. Jeg synes lige, vi skal filme den grønne bil. Det er flot.